Ja, jeg vil gerne byde velkommen til foredraget i dag, tirsdag den 8. juli 2014. Og det er jo i dag, at Tyskland skal spille mod Brasilien i semifinalen ved fodbold-VM. Og jeg skal holde et foredrag med temaet, vi har alle. Nej, med titlen, vi har alle samme værdi, og ugens tema, det er jo solopgang for menneskeheden. Og spørgsmålet er, hvordan vi ser på det, om vi har samme værdi. Jeg mener jo altså, hvis man vinder i fodbold, så kan det godt være, at fodboldspillerne er bedre end dem, der tabte. Men hele nationen føler sig jo bedre end den nation, der tabte. Og hele problemet med, at indse, at man har samme værdi, det er jo, at man selv har et hovmod. Det er jo så let at føle sig bedre end de andre. Og hovmod, det er jo den diametrale modsætning til ydmygheden. Og jeg har et forslag. Jeg vil høre, om der her i salen kunne være lidt interesse for, at vi laver en konkurrence i ydmyghed. Og så kunne vi eventuelt på fredag kåre centrets mest ydmyge person. Jeg har engang haft en konkurrence med Eigil. Vi var i en duel om, hvem der var mest ydmyg. Og Eigil vandt, desværre. Men jeg håber, jeg får en revanchemulighed, så jeg kan vinde en anden gang. Verdensmesteren i boksning, Cassius Clay, han forbedrede sig jo, og han blev muslim, og han ville jo være en from og en god og en kærlig mand. Og dertil, den pakke der hører jo også, at man skal være ydmyg. Men som så Muhammad Ali sagde efter navneforandringen, det er svært at være ydmyg, når man er så stor som mig. Og det kan jeg egentlig godt følge ham lidt i. Jeg mener, det er jo meget nemmere for de andre, som ikke er så store, at være ydmyge. Så det er jo virkelig en prøve, man skal igennem. Og Martinus mener jo altså, at hovmodet, det er jo det, der forhindrer, at vi kan se, at vi alle sammen har samme værdi. Men hvis man lærer den rette ydmyghed, siger Martinus, det er ikke en af et mindre værkskompleks affødt slavekrybende holdning over for næsten. Altså, når jeg er ydmyg, jeg er ingenting, jeg er ikke noget ved, og man kryber hen langs fodlisten. Det er ikke det, Martinus mener med ydmyghed. Det er den rette erkendelse af sit eget udviklingstrin, eller det er faktisk en erkendelse af sin egen underlegenhed. Og det her med ydmygheden, det kan jo være, at man synes, man skal være ydmyg, fordi det står i de hellige skrifter. Men jeg vil også gerne vise, at det er det eneste logiske og videnskabelige, at være ydmyg. Og derfor skal vi så i gang med åndsvidenskaben og kosmologien og de kosmiske analyser. Og for bedre at forklare de her analyser, så vil jeg gerne vise, at kosmos eller hele universet er en lagkage. Og det kan jo være svært at bevise, og derfor vil jeg gerne føre beviset i to trin. Ja, det kan også godt være, at I bliver meget overrasket, fordi jeg plejer ikke at lave PowerPoint, men I kan se, at jeg har lavet et PowerPoint-show til i dag. Og vi tager lige den første filosofiske øvelse. Den går på, inden for filosofien har man sådan, hvis der kun er to muligheder, og man så kan falsificere den ene, altså hvis man så kan udelukke den ene mulighed, som værende altså den er forkert, så må den anden jo være rigtig, ikke? Og nu tager vi bare lige en opvarmning, og så tager vi lidt mindre. Se, jeg vil gerne bevise, at månen er lavet af grøn ost. Enten så er månen en grøn ost, det er den ene mulighed, eller så er månen ikke en grøn ost. Der er kun to muligheder. Enten er den grøn ost, eller ikke. Men se, nu lever vi jo i en moderne videnskabelig tid. Alle moderne videnskabelige mennesker, de ved jo, at månen er ikke lavet af grøn ost. Derfor falder denne mulighed bort. Og hvad er vi så tilbage? Så er der kun den anden mulighed, det er altså, at månen er en grøn ost. Og nu tror jeg så, I er modne til, at man kan bevise, at hele universet er en eneste stor lagkage. Der er to muligheder. Enten så er universet en lagkage, eller så er universet ikke en lagkage.
Men et hvert moderne videnskabeligt menneske ved jo, at universet ikke er en lagkage. Derfor må vi igen forkaste denne mulighed, og så er det jo kun et alternativ tilbage. Universet er en eneste gigantisk stor lagkage. Går vi så til naturvidenskaben, så mener naturvidenskaben jo, at verden er opstået ved en kæmpe eksplosion. Og jeg synes, det er fuldstændig absurd at forestille sig, at en lagkage kan være et produkt af en eksplosion. Jeg mener, at alt cremen og flødeskummet, det må jo være sprøjtet ud til alle sider. Så derfor mener jeg, at vi må gå lidt mere åndsvidenskabeligt til værks. Og det er jo så, at man må se på, hvad er meningen, hvad er hensigten med lagkage. Og det er selvfølgelig, at den skal spises, ikke sandt? Det skal smage godt, der er jo en mening med det. Og ser vi så på denne gigantisk store lagkage, ikke sandt? Så er det jo, som navnet siger, så er den jo delt normalt i tre lag, ikke sandt? Og det første lag, det kalder vi så for X1, og det andet lag, det kalder vi så for X2, og det tredje lag kalder vi så for X3. Men dette univers, som er en eneste gigantisk stort lagkage, skal vi også holde sammen. Så der er et bindemiddel mellem det første og det andet lag, X1 og X2. Det er urbegær. Det er cremen mellem de to første lag. Og så har vi også noget creme mellem anden og tredje lag, og det er jo så altså talentkerneprincippet. De evige talentkerner og de timene, det binder det der sammen. Men som sagt, meningen med en lagkage er jo, at den skal spises. Og hvem kan gabe over hele universet? Hvem kan gabe over en hel lagkage? Det går jo ikke. Vi skal altså have lagkagen delt. Og til at dele denne lagkage i enkelte stykker, så skal man jo have en lagkagekniv for at kunne dele lagkagen. Og det er så det, det hedder på svensk en tortspade, altså en tærtespade. Jeg ved ikke, hvordan de svenske lagkager ser ud, siden man ligefrem skal have en skovl for at dele sådan en... Enten så må svenskerne være meget primitive, eller så må de have nogle meget store lagkager derovre. Men jeg har faktisk forhørt mig lidt inden foredrag. I virkeligheden er der ikke en skov. Det er en meget stor murske, som de bruger til at dele lagkagen med. Men det er jo alfa og omega for, at man kan komme til at spise af den her lagkage, at den kan deles, ikke? Det er jo ligesom altså hele universet. Meningen med livet, det er, at man skal opleve livet, ikke? Og så er det jo klart, at meningen med lagkagen, det er, at man skal spise af lagkagen. Og derfor kommer vi så ind på dette spaltningsprincip, eller dette delingsprincip. Det går Martinus meget ind for, det her med spaltningen og delingen. Og det er så altså i virkeligheden jo også skabeprincippet, altså X2, det er et udspaltningsprincip. Og så vil jeg gerne bede teknikken om at hjælpe mig med at få et symbol, for nu skal vi så kigge på tærtespadeprincippet, eller lagkageknivsprincippet. Og det er altså det, at det er et delingsprincip, det er et spaltningsprincip. Og for at gøre det meget enkelt og klart, så kan man sige, X2 har to opgaver. Det skal spalte energierne, det skal spalte det noget, som eksisterer ud i de enkelte energier. Det er jo en spaltning. Og så har vi, at universet har et jeg, og dette ene jeg skal spaltes ud i de mange jeg'er. Det er altså faktisk en meget væsentlig ting ved X2. Den er i stand til at spalte det noget, som er ud i de enkelte energier og ud i de enkelte individer. Og her har vi så et symbol, der viser, hvordan at dette noget, som eksisterer, bliver spaltet ud i de enkelte energier. Martinus taler om summen af alt, hvad der eksisterer. Det kan man ikke opleve. Hvorfor kan man ikke det? Fordi man kan ikke opleve alting på én gang. Man kan være lykkelig i en periode, og så kan man være ulykkelig. Man kan være ensom, og så kan man få selskab. Det kan være koldt, og det kan være varmt. Al sansning er baseret på kontraster. Og man ved kun, hvad man oplever, fordi man tidligere har oplevet modsætningen. Al oplevelse er baseret på modsætninger. Og derfor kan man ikke opleve alle modsætninger på én gang. Det kan ikke både være koldt og varmt på én gang. Det kan ikke både være lykkeligt og ulykkeligt. Man kan ikke både være alene og have selskab på én gang. Og der siger så Martinus, når vi tager summen af alt det, der eksisterer, så har det ikke nogen karakteristika. Altså, hvis nu man siger, hvad er summen
af alle negative tal og alle positive tal. Jamen det giver jo 0. Jamen det er jo ingenting. Men i virkeligheden er det jo alle tal. Hvis vi så tager alle elektriske ladninger i verdenshallet. Vi tager alle de positive ladninger og alle de negative ladninger og lægger dem sammen. Hvad får man så? Så får man ladningen 0. Jamen det er jo ingenting. Nej, det er summen af alle universets ladninger. Tager man alle nordpoler og sydpoler og sætter sammen, jamen så er der ikke noget, der er magnetisk. Eller kigger vi på bevægelserne, der er noget, der bevæger sig mod øst, noget mod vest, noget mod syd, noget mod nord, noget op, noget ned. Hvad tror I, hvor tror I, vi bevæger os hen, hvis vi tog summen af alle bevægelser? Ingen steder. Og Martinus kalder også det her for det immaterielle. Og det er jo meget svært. Det er ikke fordi, at det er et ingenting, men det er et ingenting for vores sanser. Det er noget. I virkeligheden er det alting. Men eftersom man ikke kan opleve alting, så fremstår det for oplevelsesevnen som et ingenting. Og der er der så, at dette, alt dette, hele universet, alt eksisterende, skal spaltes ud. Det skal deles op i de enkelte kontraster, for at man kan opleve det. Og det minder jo meget om en eksperiment i fysiktimerne. Hvis man har et glasprisme, så kan man sende hvidt farveløst lys igennem et glasprisme. Og så ser man, at det bliver spaltet ud i spektrets farver. Jeg har også set, at der er mange mennesker, som faktisk har sådan nogle flotte prismer hængende i vinduet i en lille snøre. Og så når solen skinner, så ser man spektrets farver forskellige steder på stuevæggene, og det drejer lidt rundt. Jeg synes, det ser så flot ud. Og det er jo altså en analogi. Men der ser vi jo så, hvordan X2 er et udspaltningsprincip. Ligesom et glasprisme kan spalte det farveløse lys ud i alle spektrets farver, ikke? Således kan X2 spalte X1, alt det, der eksisterer, ud i de enkelte kontraster. Med hensyn til modenergien, siger Martinus, at det er en meget speciel energi. Den er anderledes end de 6 andre. Al energi har jo noget med bevægelse at gøre. Hver energi repræsenterer en vis form for bevægelse. Men han taler om manifesterede energier og umanifesterede energier. Og en umanifesteret energi, den kan ikke manifestere sig, den kan ikke opleves, men den kan give sig til kende ved sine virkninger. Det lyder måske lidt mærkeligt. Men hvis jeg nu kigger ud af vinduet, så kan jeg se, at der er en rhododendronbusk, hvor bladene bevæger sig lidt. Så siger jeg, det blæser en lille smule. Hvor vil du det fra? Du kunne ikke se vinden. Nej, jeg kan ikke se vinden, men jeg kan se virkningen. Jeg kan se, at bladene bevæger sig lidt. Og lige sådan, man kan ikke se modenergien, men man kan se, at bladene bevæger sig lidt. Altså man kan se, at energierne i det skabte verden, det bevæger sig. Men selve modenergien, den styrer og kontrollerer altså de enkelte grundenergier. Så der ser vi så altså, at alt, hvad der eksisterer, kan deles ud i de enkelte kontraster. Og jeg er selvfølgelig ved at varme lidt op til, at vi jo alle sammen har samme værdi. Der er ikke nogen, der er bedre end andre. Og hvis jeg må bede om det næste symbol, så får vi også et interessant symbol. Det er det eneste af Martinus' symboler, som er et hologram. Et hologram er defineret ved, at den enkelte del er lige med helheden. Og hvis jeg tager den her lille enkelte del, jamen så er den jo også lige med helheden. Eller den lille del med helheden. Men jeg skal ikke sådan gå ind på fysikken og sådan noget, men det er jo sådan noget holografi, og det er jo fantastisk, hvad man kan projicere. Og det hænger jo sammen med, at den mindste del indeholder, er lige med helheden, ikke? Martinus lader det der symbolisere både et enkelt levende væsen, og også hele verdenshallet. Hvis nu det her, det er et menneske, så er det dette væsens X1, det er jeget, det er skaberen. Og det har så et X2, det har en modenergi, det er skabeevnen. Skaberen, skabeevnen, og herude har vi så det skabte resultat. Og det skabte resultat, det er jo altså den fysiske organisme. Og denne organisme består af forskellige organer, men hvert enkelt organ er også et levende væsen, hvor det er et X1, et jeg, en skaber, som har et X2, en skabeevne, og her ser vi det skabte resultat, og det er så organet. Og så
består organet af celler, som også er individuelle levende væsener, der igen har en skabt organisme. Og Martinus har en meget interessant analyse af, at i virkeligheden er alle, har alle ting samme størrelse. Og Martinus siger altså, at tingene i sig selv har ingen størrelse. Størrelse opstår først, når det bliver oplevet. Fordi at en oplevelse er et møde mellem to energier. Det er omgivelsernes energi, der møder min energi. Og hvis det ikke er den der reaktion, så er det ikke nogen oplevelse. Og så har det jo egentlig ikke nogen størrelse. Og det bunder i noget, Martinus kalder for perspektivprincippet. Og det er altså det, at en ting kan forekomme stor, set i et vist perspektiv, men lille i et andet perspektiv. Hvis vi tager en grøn ært, en lille kugle, så vil solsystemets væsenet, eller galaksevæsenet, sige, den er utrolig stor, den der lille ært. Men hvis man kunne kravle ned på en lille elektron, så ville den jo være et kæmpe univers. Og jeg synes sådan, den er sådan relativt lille, men den der er der for øje på. Hvem har ret? Er den stor eller lille? Jamen det afhænger af, hvor man ser det fra. Og når Martinus taler om, at i virkeligheden har alle ting samme størrelse, så betyder det egentlig, at de ikke har nogen størrelse. Nu siger man nogle gange, at det er uendelig stort. Men hvis noget er uendelig stort, så er det faktisk bare det, at det ikke har nogen størrelse. Så uendeligheden er i virkeligheden en modsætning til størrelsen. Uendelighed er ikke en stor størrelse. Uendelighed, så går man ind i et element, hvor der ikke findes størrelse. Man siger godt nok i dagligt tal, at det varede en evighed. Men det er ikke fordi, at en evighed er lang tid. Evighed er modsætning til tid. Og derfor findes der så i jeget, summen af alting, der eksisterer, der findes et evighedselement, hvor der ikke er nogen bevægelse. I dette evighedselement, når der ikke er nogen bevægelse, jamen så er der heller ikke nogen tid, og der er heller ikke nogen størrelse. Vi siger jo, at vi er begrænset af tid og rum. Al tidsmåling er baseret på bevægelser. Hvis jeg nu bøjer armen og strækker den ud, så går der en vis tid, og så kan man så se, hvor langt armen er kommet frem i rummet, og så kunne man underinddele tiden. Jordkloden drejer rundt på en vis tid om sig selv, så kan man definere en runde som 24 timer. Jorden drejer rundt om solen på et år, så kan man definere en anden tid. I virkeligheden, når man har pendulure, så er det jo også tid, hvor mange bevægelser. Selv det moderne atomur i Frankfurt er jo også et vist antal svingninger i et atom. Så al bevægelse er knyttet til tid, eller altid er knyttet til bevægelse. Men man kan komme ind i et element, hvor der hverken er bevægelse eller tid. Altså evighedselementet, det er kontrasten til tid, og det er kontrasten til størrelse. Og i virkeligheden, så ja, det er altså, det er jo rigtigt det, den tyske filosof Kant sagde, at han skelnede mellem das Ding an sich und das Ding für mich. Og altså, das Ding an sich, det er, hvad tingen er i sig selv. Og den er faktisk på en måde jo ingenting. Altså, den er jo faktisk et... Men tingen for mig, das Ding für mich, der er det, den bliver oplevet. Og så i kraft af perspektivprincippet, så får jeg... Men før den bliver oplevet, så er den faktisk bare et X, ingenting. Så i virkeligheden, så har alle ting den samme størrelse. Eller hvis jeg nu skulle tage et eksempel. Her tager vi en celle. Den er jo meget lille, men cellen føler jo, at den er midt i det hele. Og at der er det er ikke sikkert, at den føler det, men der er en uendelighed af mindre væsener under det, og der er en uendelighed af væsener over det. Vi føler jo, at vi er sådan lige midt imellem. Og så organer og celler og molekyler, de er små, og kloden og sol, det er stort. Men når vi selv bliver en klode, så føler vi stadigvæk, at vi er midt i. Og der er stadigvæk en uendelighed, der er mindre, og en uendelighed, der er større. Hvis vi er en galakse, jamen man føler ikke, man er stor. Man er hele tiden midt i, og har hele tiden en uendelighed over sig, og hele tiden en uendelighed under sig. Og det er så sådan lidt mere i det teoretiske. Jamen altså, er et stort væsen mere betydningsfuldt end et lille væsen? Det er de faktisk ikke, ud fra de absolute kosmiske analyser. Og man kan ikke sige, at nogen er større og vigtigere end andre, for i princippet, så er de faktisk det samme. Og det synes jeg er interessant, når Martinus kommer med sine evighedsanalyser, uendelighedsanalyser og drager X1 med ind i det, så mener jeg godt, man kan se, at der er ikke noget væsen, som har større betydning end et andet. Og spørgsmålet er så også, om man kan pille
noget ud af symbolet og sige, det der, det er godt nok helt overflødigt, lad os pille det ud. Og jeg så engang et billede, som blev brugt på eksempel, som eksempel. Det var et billede fra en avis, som var resteret. Det vil sige, altså det er et billede, som er lavet ved, at man sætter sorte prikker af større eller mindre. Og så har man vist billedet i fuld format, og så har man taget én prik ud. Og så for at gå det pædagogisk, så har man selvfølgelig lige sådan taget en prik ud i nærheden af øjet, ikke? Og så siger man så, jamen der kan I se, enhver prik er nødvendig i fotografiet. Bare man fjerner én prik, så mangler der noget. Man kan ikke tage noget ud af universet. Og sådan vil det altså også være. Hver eneste levende væsen spiller altså en helt afgørende rolle. Man kan ikke bare trække et væsen væk, så ødelægger man det hele. Hvert eneste væsen har den samme betydning med henblik på at opbygge hele universet. Så i hvert fald teoretisk set kan man forstå, at vi har virkelig alle den samme betydning. Og det er også derfor, at Martinus kan lave et symbol som et hologram. Ikke? Delen er som en helhed. Et sted kalder han også symbolet for det første glimt af guddommen. Fordi det kan så altså godt være, at symbolet skal symbolisere hele det levende verdensalt, hele det levende kosmos. Og så er det jo så altså guddommens jeg. Og så er det altså guddommens skabe evne. Og det her, det er så altså ekstra, det er altså den skabte verden. Og så er vi jo alle sammen celler, væsen inden i væsen, inden i væsen, inden i væsen. Og det vil sige, alle levende væsener er celler i guddoms organisme. Og der er altså ikke nogen celler, der er dårligere end andre. Det er ligesom i vores organisme. Ah, men jeg synes altså, at hjertet er bedre end nyrene. Men så kan man da bare prøve at tage nyrene væk, så dør man. Eller det er ligesom, man kan da ikke bare sådan gå ind og sige, det er organ, fordi hele vores organisme, det er jo et perfekt sammenspil. Vi passer alle sammen ind og har alle sammen en rolle at udfylde. Så det kan man ikke bare lige pille ud. Og nu har vi så taget et hul på den anden del med det her udspaltningsprincip. X2 spalter ud i energier, og den spalter ud i de enkelte levende væsener. Og nu har jeg taget hul på, at vi er spaltet ud i de enkelte levende væsener. Og det kan vi så se også noget af på det næste symbol. Og det her er så alt, hvad der eksisterer i hele verdensalt. Og det er simpelthen alt eksisterende. Men vi har samlet alle eksisterende kontraster på det samme sted. Derfor er det hverken gult eller grønt. Hvis der er en trøje, der er rød, så er det fordi, at det grønne lys er blevet absorberet og udslukket, så får det røde lys lov til at dominere. Hvis der er en gul trøje, jamen, så er det det blå lys, der bliver udslukket og får lov til at dominere. Så man kan kun opleve én farve i fravær af andre farver. Og man kan egentlig også kun opleve størrelse ved det, at der er noget, der er tæt på i horisonten, så bliver det stort, og så er der noget, der er langt ud, så bliver det småt. Og det er jo også det, der ligger i det her med perspektivprincippet. Men altså for, at alt eksisterende skal kunne blive gjort tilgængeligt for sansning, så skal der være et udspaltningsprincip. Og her har vi så altså X2, som kan opdele det eksisterende noget i de enkelte dele. Og vi ser så her et stort hul ind midt i, og det skal vi så komme ind på, at det er forudsætningen for, at verdensaltet kan føle sig som et levende væsen. Man kan jo godt forestille sig, at man kan tage en helhed, men spørgsmålet er jo så, er denne helhed en enhed? Det er ikke så selvfølgeligt. Jeg tænker på, inden for kristendommen har man i hvert fald i gamle dage arbejdet meget med Gud og djævel, og næsten i alle religioner, så er der noget ubehageligt, og det er så djævlen eller fanden, der er ophav til det, og så er der noget behageligt, det er Gud, der er ophav til det. Der er venner og fjender, godt og ondt, så egentlig har de fleste religioner et dualistisk syn. Og hvis man så tager summen af alt, hvad der eksisterer, så bliver det faktisk Gud, der kæmper mod djævel. Altså, så er helheden ikke en enhed. Men det er jo det, der er så fantastisk ved Martinus kosmologi, at helheden også er en enhed, at vi alle sammen er celler i guddommen. Og derfor har vi jo samme værdi, fordi vi alle sammen er celler i guddommens organisme. Og dette jeg, ikke set, denne skaber, kan så spaltes ud i de enkelte levende væseners jeg'er. Og her har vi et plant eksempel. Hvis nu I forestiller jer, I tager skiven med X2 og lægger oven på X1, så kommer der lys ud i midten. Det er universets eller guddommens jeg, og så kommer der en masse små
ringe, lysende ringe til syne. Og det er så de enkelte levende væseners. Jeg kan også godt lide Martinus' rumlige eksempel. Vi har jo fem her sådan nogle kugleformede lamper. Hvis nu at det havde været kugleformet skal, og man har boret en masse små huller, så ville der komme en masse individuelle lysstråler ud af den skal. Og jeg synes, det er fantastisk, fordi hvordan kan det være den ene og de mange? Hvordan kan det være et? Jamen, der er kun et lys. Der er et stærkt lys inde i midten. Og på trods af, at vi kun har en lampe, et lys, så kommer der mange individuelle lysstråler. Og vil man ikke sige, at hver eneste lysstråle hører til det lys, der er inde midt i? Så på en eller anden måde, så er vi alle sammen en del af guddommen. Men på trods af det, kan vi godt blive udspaltet til en enkelt lysstråle. Så lavkageknivsprincippet gør, at vi bliver spaltet ud i de enkelte individer og ud i de enkelte energier. Og det er så altså, som jeg sagde før, her har vi hvidt lys. Det går igennem et prisme, og så bliver det spaltet ud i alle spektres farver. Og det er jo så altså de seks grundenergier, og på det her symbol, så bliver det så også de seks tilværelsesplaner. Det er så altså Gud, som er skaberen. Gud har en skabeevne, og det er så altså X3, det er det skabte univers. Og så lægger Martinus de tre symboler oven på hinanden, og så når vi frem til symbol nummer 11, altså det såkaldte hovedsymbol, hvor vi så ser, at det er et symbol på guddommen, det er et symbol på hele universet. Og det er jo også sådan et meget, meget smukt symbol. Der er et eksempel fra en amerikaner fra Miami. Hun var interesseret i ikoner og symboler. Og så kom hun så til at google på ikoner og symboler og kom ind på hovedsymbolet. Og hun blev fuldstændig fascineret. Og så et halvt års tid efter, så dukkede hun op her i Klint. Og det var så fordi, at hun var blevet så betaget af dette symbol, for det har jo også en stor skønhed over sig. Martinus sagde jo om sine symboler, at der var en særlig magi nedlagt i dem. Han syntes ikke, at foredragsholderne selv skulle tegne symboler, for de havde ikke kosmisk bevidsthed, så de kunne ikke lægge den magi ned i symbolerne. Martinus er jo også inde på, at der er visse ting, som er hellige. For eksempel et kors, det er jo for os i den kristne kultur i hvert fald blevet et helligt symbol. Hvis man knækker korset, hvis man brænder korset, det er jo sort magi, det er jo en meget slem handling, og så siger Martinus på samme måde, så er der altså også en hellig kraft, en magi bag ved symbolerne, som gør, at dem skal man heller ikke rive i stykker, eller trampe på, eller brænde af offentligt, eller sådan noget. Det er under en åndelig magt. Martinus siger, men det har jeg ikke med at gøre. Det er under en åndelig magt, som sørger for, at det er beskyttet, og hvis man ikke, det er jo på en måde sådan antikrist og forbande det hellige. Ja, jeg får lige en association. Der var en gang, jeg sad på Martinus Institut uden for arbejdstid, og så var der en dame, der ringede og beklagede sig over sine problemer og spurgte, om hun kunne få lidt hjælp. Og jeg synes godt nok, hun lød lidt mærkelig, og jeg synes også, det virkede til, at hun var sådan lidt mentalt forstyrret. Og lidt længere frem i samtalen, så sagde hun lige frem, jeg forbander Gud. Og så tænkte jeg også, nå ja, nu er vi ved at være inde ved kernen af det, fordi det må man nok kunne sige med Martinus, hvis man siger, jeg forbander Gud, ikke? Det er jo sådan set det højeste eller det helligste. Og det er den eneste realitet, der er. Det eneste, der er her i universet, det er jo altså universets eksistens, det er jo Gud. Så skaber det altså kortslutninger i tankegangen, ikke? Der var vist også noget med, Martinus engang havde hørt om en mand, der blev vred på symbolerne og smed det hele i skraldespanden. Og så nogle 10 senere, så blev han indlagt på mentalsygehus. Så man kan måske ikke lige vide, om det er den sammenhæng, men Martinus han advarer alligevel lidt imod, at man ikke skal brænde symboler af og trampe på dem og lave sofapuder og sidde og prutte på dem i bilen. Og så. Men det er altså universets seks riger. Og jeg synes også, nu har vi også nogle islandske gæster her, så kommer jeg til at tænke på Olafur Eliasson, som har lavet et kunstværk på toppen af Kunstmuseet i Aarhus på Aros. Det er en ring, som man kan gå rundt i. Og der er seks forskellige farver i den ring. Så kan man se, nej, sådan ser Aarhus ud i rødt lys, og sådan ser Aarhus ud i orange lys, og sådan ser den ud i gult og grønt og sådan noget. Jeg synes, det er meget kosmisk, fordi hvad går livet egentlig ud på?
Det går ud på, at vi hele tiden skal kunne opleve noget nyt, og vi skal kunne opleve alle kontrasterne. Og hvad er det så, der sker her i planteriet? Hold op, mand, så får man røde briller på. Nå, det ser jo nok interessant ud og sådan noget. Det. Nå, så går man ind i dyreriet, så får man orange briller på. Hold op, mand, nu ser det helt anderledes ud. Nu er der noget helt nyt. Og så går man ind i, så får man nogle gule briller på, og det bliver helt nyt og anderledes. Og på den måde, så kan man få lov til at se det samme under forskellige synsvinkler. Man kan få lov til at se alle de forskellige kontraster. Og det synes jeg faktisk er ret genialt. Det er næsten et symbol altså for mig, hvis man går rundt i den ring der. Ikke? Det er faktisk ligesom at få lov til at gå rundt i hele spiralkredsløbet. Og Martinus siger jo sådan set også, at livets oplevelse, det er en rejse igennem Guds bevidsthed. Og jeg kan så godt lide Martinus' begreb. Vi er alle sammen kosmiske rejsende. Vi har alle sammen samme værdi. Og det er jo interessant, når man står og kigger. Hvad er det for et grantræ, eller hvad er det for et græsstrå? Det er en kollega. Det er en kosmisk rejsende. Den er også på rejse igennem Guds bevidsthed. Og den har nu røde briller på. Der render så en lille myre eller sådan noget. Hvad er det for noget? Jamen det er også en kosmisk rejsende. Og den har rejst langt. Den har været på en planet. Den har været på en insektplanet. Og nu er den så kommet over på sådan en jordmenneskeplanet, så den rejser også. Og hvad er livet for noget? En evig kosmisk rejse, ikke? Man kan rejse fra planet til planet. Man kan rejse op og ned i spiralkredsløbene, ikke? Og derfor har vi jo på den måde også den samme værdi. Vi er alle sammen evige kosmiske rejsende. Og som sagt, det her yderste farvede felt, det er jo ekstremt, så livet, det er en evig rejse igennem Guds bevidsthed. Martinus blev engang spurgt, hvad er meningen med livet? Og det kunne jo være lidt svært at svare på, men siger han så til sidst, egentlig, jeg tror godt, du må... Nej, det er meget dekorativt. Den kan jo godt være på. Det bliver også filmet og sådan noget, så ser det fint ud. Men man skal også huske på kontrastprincippet, så det skal alligevel slukkes om 10 minutter, så man også kan få lidt X1 der på baggrunden. Nå, det skulle jeg aldrig have sagt. Hvad var det jo ved at sige? Ja, mening med livet, ja. Tak for det. Det er også ligesom på teater. Der har man også sådan en soufflørkasse. Men sådan lige vidste det lidt, så jeg lige kan høre det, så de andre ikke kan høre det. Tak for hjælpen. Meningen med livet er i virkeligheden kun at kunne opleve livet. Det er ikke, at vi skal nå noget, fordi hvis nu for eksempel vi siger, at meningen med livet, det er, at vi skal fra dette trin i dyreriet udvikle os frem til at få kosmisk bevidsthed ved grænsen ind til det rigtige menneskerige. Så har vi nået målet. Okay, hvad skal vi så lave resten af evigheden? Det må jo hele tiden være noget at stræbe efter. Så derfor er meningen med livet, at man i al evighed kan opleve noget nyt. Og derfor bliver det så sådan sørget for, at man mætter en kontrast, så kan man få lov til at opleve den modsatte kontrast. Og det er jo så det evige liv. Spiralkredsløbet er det evige livs åndedræt. Eller det er det evige livs pulsslag. Man kan egentlig på en måde sige, at man ånder materie ind, og man ånder materie ud. Eller man kunne måske sige, at man ånder kærlighed ind, og man ånder kærlighed ud. Men han har så adgang til alle kontrasterne. Så set ud fra de store kosmiske analyser, så forstår man jo, at vi er et med Gud. Vi har alle sammen det samme jeg. Vi er altså meget mere forbundet med hinanden, end vi tror. Vi har et og det samme jeg. Og nu i den fysiske verden, så føler vi jo den største adskilthed, vi kan føle i forhold til andre mennesker. Man identificerer sig med en fysisk krop, og når den falder bort, så er man død, så er man bort, og så er der ikke mere. I dette udviklingstrin, vi er nu, der taber man sin evighedsbevidsthed, sin uendelighedsbevidsthed, sin gudsbevidsthed, ikke? Men det danner baggrunden for, at vi kan få spiralkredsløbets største oplevelse, netop at nå frem til at få kosmisk bevidsthed, hvor man kommer til at opleve, at man er et med Gud, at man er et med alle andre levende væsener. Alle de andre væsener, som vi har kæmpet imod og holdt nede og så videre, at man får lov til at opleve, at vi er af samme kød og blod, og vi er i virkeligheden et. Martinus har jo fortalt i den lille bog omkring min missionsfødsel, hvordan han som 30-årig fik to store åndelige oplevelser, som fødte ham ind i en ny verden. Og han taler først om, at han fik den hvide ilddåb. Det var en Kristusvision, som ikke skal gå så meget ind på her. Og så fik han dagen efter den gyldne ilddåb, og det var altså en Guds oplevelse. Og der forklarer han så, hvordan han oplevede Gud. Han oplevede, huset forsvandt, kroppen forsvandt, alt i den skabte verden forsvandt. Til sidst var han bare i en guldglorie, i en guldaura.
Og han har skrevet om det i sin allersidste bog, Den intellektualiserede kristendom. Det tredje testamente, Den intellektualiserede kristendom, i stykke 3 og 6 og 11, der har han skrevet om den der store oplevelse, der er at opleve guldglorien. Og han har skrevet om det i Livs bog, bind 6. Hvis I går ind og søger på værket på martinus.dk, kan I søge på gyldne tråde. Og det er altså noget helt fantastisk. Det er altså en oplevelse af, at alle levende væseners bevidsthed smelter sammen i sådan en kollektiv aura. Jeg kan på en måde godt forstå det som gammel fysiklærer, for jeg ved, at hvis man har en positiv elektrisk ladning, så skaber den et elektrisk felt. Og hvis man går dobbelt så langt væk, så er kræfterne blevet 4 gange mindre. Men der vil hele tiden være en effekt. Den bliver uendelig lille. Hver eneste levende væsen har en bevidsthed. Og enhver bevidsthed, det er det elektriske felt, ikke? Så vi går jo rundt imellem hinanden. Vi repræsenterer alle sammen et elektrisk felt. Og i princippet, så har vores elektriske felt virkning på alle andre levende væsener. Men altså, kraften aftager med kvadratet på afstanden. Men alligevel, det er hele tiden en vekselvirkning. Og så er det jo klart, hvad nu, hvis vi tager summen af alle elektriske felter og kan få lov til at opleve det? Og det er sådan det, jeg tror, man oplever, når man går ind i den gyldne ilddåb og mærker denne sammensmeltning. Og så taler han om de der guldtråde, som bevæger sig i den ene ende, men fortoner sig ind i stilheden. De forsvinder bag sansningens horisontrand. Bag sansningens horisontrand findes de stadigvæk. Der findes stadigvæk noget, men det kan ikke opleves. Og så er man jo gået ind i X1. Nu må du gerne slukke den. Og så skal vi så tilbage til det her svære problem med hovmod og ydmyghed, ikke? Fordi vi har alle samme værdi. Hvis man går tilbage nogle århundreder eller nogle årtusinder, så var der rige mænd, og de havde slaver i det gamle Romerrige, og i vikingetiden havde man trælle. Og i dag er der nogen, som taler om lønslaver. Man går på arbejde, fordi man er nødt til det, og ikke fordi man har lyst til det. Og det er jo sådan, at der er nogle mennesker, som er utroligt rige, og de ansætter så nogle fattige mennesker, nogle fattige arbejdere, og disse arbejdere er totalt afhængige af, om de kan få arbejde hos den rige mand. Og det er jo klart, at så er den rige mand jo meget mere værd end den fattige mand. Og det har jo været en utrolig rangorden, en utrolig klasseforskel. Altså det er ned igennem 100, det har været overklasse og underklasse, ikke? Og hvad er det så, det gør disse mennesker så blindende gode? Når Martinus kigger nærmere på det, så kan man jo spørge sig, hvordan har de fået deres rigdom? Hvis nu man ser på verden i dag, så er der nogle få mennesker, som arbejder, som ejer, jeg ved ikke hvor mange tusind milliarder kroner. Hvis man prøver at sige, at et menneske kan i løbet af sit liv præstere det, man kan kalde et livsværk. Hvis et menneske arbejder normalt, så siger vi, at det har præsteret et livsværk. Men de rigeste milliardærer i verden i dag, de ejer værdien af måske 10.000 menneskers livsværk. Så kan man spørge sig selv, hvordan er det muligt for et menneske at arbejde lige så meget som 10.000? Der kan være, et menneske kan måske arbejde dobbelt så meget som andre, men 10.000 gange, hvordan har de fået fat i alle de værdier? Det er så takket være forretningsprincippet, som jo så er et legaliseret røveriprincip, som Martinus siger. Så han mener jo, at den virkelige storhed, det er jo det, at man er kærlig, at man er human, at man elsker sine medmennesker. Det er jo altså den virkelige rigdom. Og at det er i virkeligheden meget tomt eller hult. Men det er jo sådan, at man ser virkelig op til folk, fordi de er meget rige. Og Martinus har faktisk i et foredrag engang kommenteret kroningen af dronning Elisabeth. Den engelske dronning Elisabeth den anden blev kronet i 1952, og for første gang så blev sådan en ceremoni sendt på tv. Så der kunne alle folk jo og verden se denne fornemme kroning, ikke? Og hun havde en krone på, som måske vejede 2-3 kilo. Det var jo guld og platin, og det var jo smaragder og rubiner og ædelsten og så videre. Jeg mener, der skal gode nakkemuskler til at kunne bære, der skal næsten en tyrenakke til at kunne bære sådan en metalklump indsat med sten. Men så siger Martinus der,
der tror man, at de geistlige har stor værdi, så er der ærkebiskoppen, og han har jo guldindvævet silke, og der er kapper, og der er ornamenter osv., og biskopperne i deres flotte dragte med guldtråde og kardinaler osv., det er jo et fantastisk smukt syn. Og så siger Martinus i det foredrag, men hvad nu, hvis alle de her geistlige havde været i almindelige jakkesæt? Vil man så have set så meget op til dem? Og så bliver Martinus næsten lidt for morsom. Og prøv så en gang at forestille dig, hvad nu hvis de ikke havde haft tøj på, at de havde været nøgne? Vil man så også se op til dem på samme måde, som når de er i al deres guldglans og så videre? Nej, det vil man jo slet ikke. Så på en måde, sådan er det jo også, når man er general, så har man så mange gyldne striber, så mange medaljer, og er man lidt længere ned i rangorden, så har man knap så mange gyldne striber, ikke sandt? Så det er jo virkelig sådan et indgroet system i klassesystemet, at man ser op til dem, som har meget guld, man ser op til dem, som er meget rige. Men kosmisk set, så er de ikke mere værd end andre. Og Martinus skriver en del om det i 4. kapitel af Livets Bog, og der skriver han blandt andet noget om det i stykke 106. Og der siger han så, ja, men altså, jo flere tjenere man har, jo mere fornem er man jo, ikke? På en gang siger, der er en købmand i byen, han har 2 tjenere. Men se nu lige greven derhen, han har 5 tjenere, ikke? Og baronen, han har 10 tjenere, og kongen, han har 100 tjenere på sit slot, ikke? Jo flere tjenere man har, jo mere fornem er man. Man kan lade sig varte op, man kan lade andre mennesker arbejde for sig, man kan lade dem trælle og slave for en. Og som sagt, jo flere man har til at betjene sig og slave for sig, jo fornemmere er man. Og så siger Martinus, at det er jo ikke sådan virkelig storhed. Den virkelige storhed, det er jo, at man hjælper andre mennesker, at man tjener andre mennesker. Og hvis man gør sit liv til dette, at tjene andre mennesker, så har man en helt anderledes rigdom. Der var også en udsendelse i Danmarks Radio, program 2, DR2, fjernsynet, som hed Livet efter livet. Og der var en dansk kvinde, jeg tror ovenkøbte hun ude fra Lyngby af, som havde haft en nærdødsoplevelse. Og hun havde fået den mest smukke oplevelse af, at det var et kristusvæsen, og det var lys, og det var kærlighed og evighed og uendelighed, og det var en fantastisk oplevelse for hende. Og hun sagde, at nu var hun ikke bange for at dø. Ja, hun ville godt lave noget mere, men døden skulle være velkommen, når den skulle komme. Men en ting, jeg hæftede mig meget ved, det var, hun blev ved med at understrege, men man kan ikke tage noget med sig derover. Man kan ikke tage noget med derover. Så man kan altså ikke tage alle sine penge og sine guldsager med derover. Jeg ved godt, jeg har brugt den før, men vi tager den lige igen, den der med Karma-banken. Hvis nu man er mange millionær og vil overføre sin formue til næste liv, hvordan gør man det? Man har garanteret glemt kontonummeret, når man bliver reinkarneret igen. Hvis ikke arvingerne har plyndret dødsboet, inden man kommer tilbage. Det er lidt problematisk. Hvordan kan man få sin formue overført til næste inkarnation? Der er kun én måde. Det er karma-princippet. Man skal give det hele væk. Så får man god karma, så kommer det tilbage. Der er så mange folk, der siger, jeg vil så gerne have et hus. Jeg spiller på lotto og tror, de vinder, ikke? Men altså, den eneste vej til at vinde i lotto, det er at give sit liv for andre. Det er at tjene og hjælpe andre mennesker. Og hvis man ikke er så glad for at arbejde, og ikke vil arbejde ret meget, jamen så vinder man heller ikke i lotto. Jamen han vandt alligevel i lotto. Jamen så har han tjent andre i tidligere liv. Men altså hvis man virkelig gerne vil have den store gevinst, så skal man jo tjene og hjælpe andre. Og Jesus sagde jo også, ingen har større kærlighed end den, som vil give sit liv for andre. Og det gjorde Jesus jo virkelig. For at undervise sine yngre brødre i udviklingen, så lod han sig korsfeste for at vise, at dette er modellen på det fuldkomne menneske. Man skal tilgive alt og alle. Han var modellen. Så læste jeg engang om nogle redningsbåde fra Titanic. Den gik ned, og der var for mange i redningsbåden, og så ville de alle sammen drukne. Så var det mere praktisk, hvis der var nogen, der ville ofre sig at gå ud af redningsbåden, så de andre kunne blive reddet. Men hvem er det nu lige, der skal gå ud af redningsbåden? Og der har jeg så hørt historien, det var 4 præster. De gik i bølgerne, og det er da også meget påtageligt at give sit liv for andre. Men det er også symbolsk, hvis man har en ægtefælle, eller nogle børn, eller kollegaer, eller venner. Hvis man hjælper dem ved at påtage sig noget ekstra arbejde, så de kan måske studere eller gøre noget, de gerne vil. Det er da også at give sit liv for andre. At ofre noget af sin egen bekvemmelighed og behagelighed for at hjælpe andre, det er jo også at give sit liv
for andre. Og det er jo i virkeligheden de mennesker, som er de rigeste. Og så for at vende tilbage til stykke 106 i Livets Bog, hvor Martinus skriver, normalt så er man jo meget nobel og meget adelig, hvis man har mange tjenere. Men, siger Martinus, livets sande adelsmærke, det er det, at man tjener andre. Og hvis man virkelig gør sit liv til dette, at tjene andre, ikke sandt, så fremstår man med en purpurkåbe, en udstråling eller den skønneste åbenbaring, et menneske overhovedet kan fremstå i. Så det er nogle gange, når man ser en her i klint, der står og arbejder sådan noget, så går man lige forbi og siger, purpurkåben, purpurkåben. For selvom man måske skulle have noget snavset arbejdstøj på, hvis man kunne se med de kosmiske øjne, så ville man jo se vedkommende med purpurkåbe og den slukkeste udstråling og kærlighed. Så det er Martinus altså inde på, at de største mennesker, det er altså dem, der tjener andre og arbejder for andre. Og Martinus har jo også et kapitel i Livets Bog, der handler om jordmenneskehedens modtagelighed for den nye verdensimpuls. Og der deler han dem i en ligevægtskategori, en følelseskategori og en intelligenskategori. Og i stykke 103, der har man så altså ligevægtskategorien. Og det er jo så altså mennesker, som står i den store fødselsforgård. De har måske fået kosmiske glimt, eller står overfor at skal have kosmiske glimt og skal til at opleve den store fødsel. Og hvad er det så for mennesker? Jamen han siger, det er jo mennesker, som sidder i ubetydelige stillinger. Det er ikke mennesker, som er rige. Det er ikke mennesker, som vil have stor magt. Det er typisk, siger han, håndværksvende, assistenter, bude og arbejdsmænd, som gør det til sit liv at tjene andre. Det er altså den virkelige rigdom. Ydmyghed og hovmod, det er jo sådan de to store kontraster, ikke sandt? Og sådan personligt, så må jeg sige, at jeg elsker at brillere og vinde og være den bedste og den dygtigste osv. Men det er jo altså lige kontrasten. Jeg hører også nogle gange til de mennesker der, som siger, når jeg hører, der er to slags mennesker. Og det er dem, der vil være lykkelige, og dem, der vil have ret. Og jeg hører altså til dem, der vil have ret. Men så må man jo også sige, at så kommer man jo til at praktisere hovmodet, og det står jo for fald. Jeg kan anbefale jer bogen Vejen til indvielse. Det er bog nummer 12, og der er tre rigtig gode artikler i den bog. Den første er Vejen til indvielse, den anden det er omkring mine kosmiske analyser, og den tredje det er gavekultur, som jo også er fremtiden. Ikke? Og det med at leve i en gavekultur, det handler jo faktisk også om at give sit liv for andre, at det virkelig bliver en gave. Det er ikke det, at man vil eje og tage noget fra andre, man vil tværtimod gerne give andre. Og denne artikel, Vejen til indvielse, starter med ordene ydmyghed. Og der var nemlig en gang for nogle år siden, tænkte, hold op, mand, det stod i en biografi, ydmyghed, en artikel af Martinus, den har jeg da aldrig læst. Men han har altså døbt den om. Den artikel, der i gamle, helt gamle, der hed ydmyghed, den har han døbt om til vejen til indvielse. Og der siger han så altså, at ydmyghed er nøglen til visdommens port. Og det er jo altså erkendelsen af sin egen underlegenhed, ikke? Det kan jo godt være, at man er dygtig af naboen eller sin bror eller et eller andet, og man tror, man er en forfærdelig kal. Men hvis man kunne se, hvad et kristusvæsen er, hvis man kunne se, hvad de kunne præstere i den åndelige verden, så kan man jo godt se, at man nærmest er nul og niks. Og ydmyghed, det er ikke noget med, som sagt, at være et slavekrybende væsen, og jeg er ingenting, og jeg duer ikke til noget, osv. Det er en sund og lige vigtig vurdering af sit eget udviklingstrin, at man står der og der. Og vi vil selvfølgelig gerne anerkende vores gode sider. Men det, der ligger ydmyghed, det er, at anerkender, at man også har nogle dyriske sider, nogle ufærdige sider, og man ligesom bare siger, jamen, jeg har nogle færdige sider og nogle ufærdige sider, og sådan er det. Man kan jo ikke hoppe i udviklingen. De erfaringer, jeg ikke har gjort endnu, kan jeg jo ikke bruge endnu. Alle er så gode, som de kan være. Og jeg kan så godt lide Martinus' sammenligninger mellem et udviklingstrin og så en alder. Og der siger Martinus jo, at det der med at se,
at alle har den samme værdi, der skal man jo også forstå, at alle er så gode, som de kan være på nuværende tidspunkt. Vi er alle sammen på toppen af vores udvikling. Men det betyder jo ikke, at vi ikke kan blive bedre, men vi er altså på toppen. Og vi kan ikke handle ud fra erfaringer, vi ikke har gjort endnu. Og hvis nu for eksempel, at der er et barn, der ligger i vuggen, så bliver man vred og irriteret på barnet, fordi det ikke er 10 år endnu. Det er da absurd. Hvorfor skal man være vred på en baby? Det kan da ikke gøre ved, at det er en baby. Her og nu kan det jo ikke gøre noget ved det. Eller hvis jeg går ud og skælder det der poppeltræ ud. Hold da op, mand, for en primitiv stodder. Er du kun i planteriet? Det var altså ikke ret langt. Eller der kommer en lille mus kravlende forbi. Det er jo ikke ret meget bedre med dig. Du er jo helt nede i det egentlige dyrerige der. Sådan et lille skvat. Jamen altså, det er da idiotisk at bebrejde planter, at de er i planteriet. Det er da idiotisk at bebrejde dyr, at de er i dyreriget. Og det er også idiotisk at bebrejde mennesker, at de er lige præcis sådan, som de er. Men det store problem er, når jeg kan gøre det, så kan han vel også gøre det. Og jeg tror, en af løsningerne på problemet er, at man skal forstå, at nogen voksne, det er i virkeligheden børn, der er forklædt som voksne. Men man tror, at alle voksne skal kunne præstere det samme. Det kan man naturligvis ikke. Det er også ligesom, hvis man skal til at bedømme nogle børn. Der er en på 8 år, 10 år, 12 år, 14 år. Ja, det er klart, at ham på 14 år, det er den bedste, fordi han er den ældste. Men hvad så om 2 år, så er den 12-årige jo lige så god, eller den 8-årige, er han dårligere, fordi han ikke er blevet 14-årig endnu? Nej, altså, det er lidt ligesom, hvis man kører rundt i en karusel ind i Tivoli. At dem, der er sydpå, de er bedre end dem, der er nordpå. Og dem, der er i vest, de er bedre end i sydpå. Men altså, når man kører rundt i en karusel, så er det jo egentlig revnende ligegyldigt, hvor man sidder. Altså, alle har jo sin plads. Og sådan er det jo også i det kosmiske spiralkredsløb. Vi kører jo rundt i en karusel, og vi er alle sammen dele af guddommen. Der er ikke nogen, der er bedre end andre. Men det er altså det der hovmod, der er ydmyghedens største fjende. Og det er jo så også det, Martinus siger i stykke 104. Altså efter den der ligevægtskategori, så går han over til følelseskategorien. Og der siger han, at de er måske sådan lige på nippet til den store fødsels foregår. Men der er nogle vogtere ved tærsklen til den store fødsels foregår. Og det er jo netop de ufærdige sider. Og de ufærdige sider, det er det, man gerne vil brillere, man vil være bedre, man vil være rigere, man vil være mere berømt, ikke sandt? Og det er faktisk her en konkurrence, et kapløb om, hvem er rigest, hvem er mest populær, hvem er mest dygtig. Og det er jo så altså lige så umuligt at komme til de kosmiske oplevelser, som det er for en kamel at gå igennem et nåleøje, eller altså for den rige mand at komme i paradiset. Der var jo en rig yngling, som gik til Jesus og spurgte, hvad skal jeg gøre for at blive lykkelig? Og så fik han svaret, giv alt dit gods bort og følg mig. Og ynglingen gik bedrøvet bort, ti han havde meget gods. Og det er så netop, at hvis man vil holde fast på pengene og standsforskellen og lade andre arbejde for sig, jamen så er man jo udelukket fra paradiset og det hellige. Så Martinus har så også, han refererer næsten aldrig til andre forfattere, men han har refereret til H.C. Andersen. Og H.C. Andersen har skrevet et prægtigt eventyr om hovmod, og det er jo kejserens nye klæder. Og det er noget med, at der er en kejser i et land. Og så kommer der to lurendrejer, eller to fupmager, og de skal jo tjene nogle gode penge. Og så foreslår de kejseren, at de skal sy noget nyt tøj til ham. Men det er noget meget, meget specielt tøj. Det er kun kloge mennesker, der kan se tøjet. Altså dumme mennesker, de kan ikke se tøjet. Så derfor er det jo virkelig meget prestige i at kunne se tøjet. Og så begynder de jo så at sidde, de sidder i syværk, de syr og syr, og det er jo, de sidder jo bare og fægter ud i luften. Men hvem vil indrømme, man er dum? Nej, hvor er det fint, og det ser vel nok godt ud. Og kejseren synes jo også, at det ser jo vældig fint ud med det her tøj, ikke sandt? Altså. Og det er altså jo et prægtigt symbol på, altså, at det er så vigtigt at fremstå som klog. Så man vil ikke indrømme, at man ikke kan se det, fordi at, man vil brillere, man... Og så til sidst, så er tøjet færdigt, og så skal kejseren jo ud og paradere og gå i det fine tøj der, ikke sandt? Og,
Og eftersom det kun er dumme mennesker, der ikke kan se tøjet, så står det. Men så er det jo en lille dreng, der siger, jamen han har jo ikke noget tøj på. Altså kejseren går fuldstændig nøgen der, ikke? Og det bruger Martinus som symbol på. Jamen det er mennesker, de er millionærer, milliardærer, de ser smukke og skønne ud og så videre. Og man beundrer dem, og de er overklasser og arbejderne og proletarerne, det er underklasse. Man ser i den grad op til dem. Men det er altså ligesom med kejserens nye klæder. Det er det rene blændværk, alt det her guld og medaljer og silkeklæder og flot tøj og medaljer og så videre. Altså det er altså, der ligger ikke nogen værdi i det, og det er ikke den rigtige rigdom. Det er jo den åndelige rigdom, der tæller. Så det synes jeg også, at det er fantastisk, som Martinus maler det ud. Og det gør han altså i bog nummer 12 i den der artikel, der hedder Vejen til indvielse. Og så tror jeg alligevel slutte af med også at nævne en anden ting fra Bibelen, og det er jo der, hvor Jesus taler om den fortabte søn. Og den fortabte søn, det kan jo være et symbol på spiralkredsløbet, et væsen, som går ind i den fysiske verden. Og vedkommende får udbetalt sin arv, men lever jo så faktisk i frås og ødselhed. Og det kan man jo også sige, at mange millionærer og milliardærer, de lever jo også i en overdreven ødselhed og ødsler med pengene. Og til sidst, så har han så bare brugt alle pengene, og til sidst, så må han æde sammen med svinen. Han kommer ned i den dybeste fornedrelse. Og i spiralkredsløbet er det jo der, hvor man kulminerer i ateisme og materialisme. Man bliver måske en ulykkelig materialist, der har nervesammenbrud og står på grænsen til et selvmord. Men det, der gør, at man kommer tilbage, det er så, at sønnen, der den fordabte søn, kommer til at tænke på, så var det alligevel bedre hjemme på gården. Altså det er jo klart, at man vil gerne væk fra forældrene ud og være selvstændig. Børnene flytter også hjemme fra forældrene, for de er så dumme og så åndssvage, så nu skal de selv ud og prøve kræfter med det. Og der er det så, at den fortabte søn, som jo har øslet og øget alle pengene bort og smist med svinene, han står jo til en ordentlig gang skæld ud, når han kommer hjem på gården. Men da han kommer hjem til faderen, så beder han om han ikke bare må blive den ringeste daglejer i faderens hus. Han beder ikke om at få million gage. Han beder ikke om at blive berømt og få luksusjob og så videre. Bare det måske var et sølle menneske, man kunne hjælpe, så beder han om det. Altså blive den ringeste daglejer i faderens bolig. Det betyder, man beder om, kan jeg få lov til at gøre noget bare for et menneske? Bare jeg kan få lov til at gøre noget for et menneske, så er jeg glad og lykkelig. Og så får han ikke skæld ud. Så bliver der inviteret til stor, stor fest. Og det er jo sådan den hjemvendte søn, ikke sandt? Og det er jo netop den holdning, der skal til, at der er ikke nogen, der har større kærlighed end dem, der vil give sit liv for andre. Tak.